sammen igen. Jeg skal så starte i praktik her lige om lidt. Så jeg tænkte, at jeg lige hurtigt vil give en lille fif om hvad tøj jeg bruger, og hvad der hedder, ja, bare sådan lidt omkring, hvor jeg bor. Det her sted, jeg er nu, det er køkkenet. Og ja, det er køkkenet, og det er ikke ret stort, men det er en lejlighed jo. Og så går vi her. Det er sådan en gang, kan man godt sige. Og her er badeværelse. Vi går herud. Her, der er badeværelset. Heller ikke ret stort, men det er fint nok. Og så går vi lidt rundt her. Her har vi gang, hvor jakker og alt sådan noget hænger. Og så har vi et spejl. Så det er fint nok. Ja, jeg må heller ikke lige skrive også lige gøre mig klar til praktik jo. Så skal vi lige udstemning, men det er så værelset. Og skal se. Mit bord, hvor jeg har alt muligt make-up og smykker og alt sådan noget. Jeg ved ikke, om I kan se det så meget godt, men og her er min seng. Sofaseng. Og så har jeg en lille ting herovre, hvor jeg har smykker og alt sådan noget. Så det var bare lige en lille ting, og det nu skal jeg faktisk have jakke på og sko på. Så det var bare lige det. Så husk at kommentere på indlægget, hvis I har nogle spørgsmål. Eller hvis I ønsker, at jeg skal lave nogle videoer omkring min makeup eller omkring min negle, som jeg faktisk ikke har gjort noget i dag ret meget. Så kan I bare lige kommentere det. Så skal jeg også gerne lave en video og svare på det hele, hvis der er. Peace out.